morgen fra dag 14 på min Camino. Jeg er på vej ud af Fromista, og i dag skal jeg kun gå 19 km til Gradios de la Condes. Der er så meget, der er lukket, fordi det er så sent på sæsonen. Så det er ikke fordi, at jeg sådan hver dag beslutter, at i dag skal jeg 40 km. Det er simpelthen afhængigt af, hvor der er nogle hostels åben. Og i dag kunne jeg enten gå 38 eller 19. Jeg snakkede med den mand, der ejede det alberge, jeg sov på i går, om Lisettaen. Og jeg tror, at jeg blev lidt følsom efter en lang dag i mine egne tanker. Og han var bare helt, du gør det på den rigtige måde, det er helt rigtigt, det du gør og sådan noget. Og så i dag, der er det jo også det samme. Lige ud, flat. Og måske skulle jeg have løftet stemningen lidt ved at snakke om dilemmaet omkring at gå på toilettet her. Der er ingen steder, man kan gemme sig. Så kom solen frem. Det ser stadigvæk godt nok meget sort. Jeg kan se mit mål. Carrión de los Condes. Det har været meget kedeligt her til formiddag. Det har været så kedeligt, så i mine tanker, der har jeg gået fra min egen hoveddør derhjemme i Korsør sammen med Judith. Og hver af de her små markeringer har været et nyt punkt på Condia Botanique-ruten. Og lige nu er jeg nået til, hvor Halsgårdvej krydser Revsporet. Og vi har lige mødt min far og mor på cykel, der er ude at handle. Det næste skilt dernede, det er der, hvor jeg plejer at dreje til venstre, op til naturrestepladsen. Sådan kan man også få tiden til at gå. Måske er det meningen, at man skal miste forstanden en lille bit smule her, mens man går her. Så kan det være, at man finder sin forstand igen på et eller andet tidspunkt. Oh yes. Nu går jeg og synger. Der er ikke nogen lige bag ved mig. Der er nogen lidt foran mig. Jeg er ret sikker på, at de ikke hører, hvad jeg synger. Eller hvad jeg siger. Eller noget som helst. Men oh my god. Det er det mærkeligste humør, jeg er i. Super glad. Vilerne vinker til mig. Jeg ved ikke, hvad der sker.
i skole. På vej til pilgrimsmesse for at høre nonnerne synge her i Carrion de los Condes. Jeg er følges med Chris og Andrea. Okay, vi skred. Vi skred fra kirken. Det var ikke lige, hvad vi havde regnet med, så vi listede os ud igen. Og vi har tjekket, der er ikke nogen, der følger efter os.